Hej, jeg hedder Palle. Jeg er kommunikationsdirektør i BHJ. I BHJ der indkøber vi biprodukter fra den globale fødevareproduktion i hele verden, tager dem ind i vores fabrikker, hvor vi forædler dem og bearbejder dem, så de kan genintroduceres i nye industrier som ingredienser. På den måde der er vi med til at sikre, at værdifulde råvarer ikke bliver til affald. Vi vil gerne give et løft både til vores interne og eksterne kommunikation. Det kan være så, når vi kommunikerer om vores strategi, når vi laver employer branding, eller når vi laver markedsføring. Vi har haft et længere samarbejde med SH Film. De er gode til at vise os fra vores bedste side i kreative videoproduktioner. Og så er de gode til, når vi laver planen om midt i processen, igen og igen og igen, og stadig være kreative og fleksible. SH Film har været gode til at forstå vores forventninger til slutproduktet, og redigeringsprocessen har været nem og hurtig og lige til at gå til. De videoer, som SH Film har produceret for os, er vi glade for, og de er blevet super godt modtaget rundt omkring. Så hvis du gerne vil give din videokommunikation et skub fremad, så anbefaler jeg klart at tage fat i Simon.